Til at starte med, så skal vi altså lige finde ud af, hvem der får 50 kroner, og hvem der får 500 kroner. Så det gør vi altså lige med en terning. Så den, der slår højest, må altså vælge. Er der noget skrald her et eller andet sted, vi lige kan... Der. Oh, der er noget skrald der. Puha. Ad. Kender du det, de bider lidt igen. Jeg synes, det klæder dem afgjort. Til gengæld er det ikke et så good look, den måde, de vælger at sætte det op på. De står på en Føtex parkeringsplads og skal til at slå en terning. Og før de kan slå terningen, skal de finde noget skrald. Altså, what? Kan du så ikke bare kaste terningen i hovedet af din bror og slå to fluer med et smæk? Men jeg skal nok gå med på jeres lille Ramachan-koncept, og jeg skal nok lade jer være, medmindre jeg slår en sekser. Eller faktisk to sekser. En for hver af jer. Så good luck, boys. Damn boys. That's not good. I wanna drown inside this. I wanna drown inside this. Go down and I cap. I never had a vibe this vibrant. Them are all so shiny with that three-eye vision. Take this moment, I'ma die inside it. I am pariah, I am Mariah. Words they carry, don't trust the silence. Gotta fill it all up. Like to my phone screen, ultraviolet. This ultraviolence probably. Yeah. Need more milk, but it all spilled. Sit with my guilt inside it. Temper. Vi er næsten på 100.000 subs på gamingkanalen nu. Det vil sige, at vi får playbutton nummer 2, og det bliver sygt dope. Men apropos gamingkanalen, ikke også? Så kommer der Fall Guys lørdag, og søndag og mandag, der kommer der goddag GTA RP. Og jeg vil lige give jer et lille behind the scenes sneak peek her, fordi at der er på et tidspunkt, jeg skal ud og rap. Vi er ude og køre noget bil, vi cruiser derude ned mod havnen, ikke også? Og så giver de mig nogle emner, jeg skal rap, og så på et tidspunkt kommer det ind på mad og chilier, og det stikker bare. Amen. Jeg laver vok med spars. Ja. Du siger, jeg kan ikke lide det. Nå, okay, bevares. Smider det bare lige på panden. De siger, det smager helvede til, hvad fanden. Og nu går det amok. Fuck, Willy. Jeg spiser engang rigtig stærk chili. Men overvægtig klam dreng, der havde futte. Ned på begge knæ, god til at sutte. Det var fucking jallapæn. Og faktisk så bliver videoen cuttet kort her, fordi både mig og de andre ville vi slet ikke holde, altså der er ikke noget RP over det til sidst, fordi vi sidder bare flækker. Vi havde bare, altså vi ramte bare en vibe, hvor alle bare synes, det var sjovt, og jeg tror herfra, så hele vejen ned forbi havneområdet her, der er vi bare flader og grin, det er virkelig. Det var grineren, og Futte, hvis du ser det, beklager, det er freestyle, alt kan ske, jeg improviserer bare og siger nogle ting, du ved, jeg elsker dig, vi skal have en McDonald's date, det er vi til god. Vi har en McDonald's date til god dag. Apropos god dag, så mangler jeg faktisk lige at lave et thumbnail, og I kan lige se hurtigt, hvordan jeg gør det. Jeg har faktisk nogle pre-made thumbnails her med lidt forskellige situationer. Nogle gange så filmer jeg lige hurtigt et klip, jeg laver et thumbnail ud af til en specifik video, men ofte så bruger jeg bare sådan nogle pre-made thumbnails her. Hvis man lægger mærke til det på min kanal, også på rigtig mange andres, så kan man godt genkende nogle af ansigterne fra thumbnail til thumbnail, og det er simpelthen fordi, det bare er 20 gange nemmere at genbruge, så at du ikke skal sidde og klippe ud og skære ud og maske og alt det der pis hver evig eneste gang. Så derfor så har jeg altså nogle pre-made ansigter, jeg bruger her på lige set, at det er bare en Johnny Boy, som er ved at... Altså, det ser ud som om, at jeg har en orgasme, samtidig med, at jeg har fået noget citron i øjnene, ikke? Am I right? Altså, det er der, vi er. Så tager vi lige døden fra South Park ind her. Det er ham, der har Shitty Walk i South Park, som jeg bare er et eller andet årsag. Jeg havde bare sådan en idé om, at Godau, han mindede lidt om ham, sådan en en knap så veltalende asiatisk fyr, som, ja, som er lidt rapkæftet. Skal vi sætte Fie Larsen ind bare for views, eller hvad er det, vi er ude? Okay, jeg er ikke sikker på det her. Det giver sygt mange views, faktisk. Og vi laver... hvad hvis vi laver en hemmelig baggrund, som kun jer, der har set den her vlog, fatter? Hvad hvis vi laver en hemmelig baggrund? Vi laver lige lidt glød rundt omkring mig, fordi det er all good. Men så laver vi noget filter, vi laver noget sløring her, ikke også? Det er kun folk fra min main kanal, der har set den her vlog, som fatter, hvad det egentlig er, der er i baggrunden. Men det er faktisk Fie Laursens Veneers, eller hvad fanden det hedder, som er i baggrunden. Det er faktisk en meget sådan... Altså, blød, behagelig baggrund at kigge på, så hvis man lige zoomer lidt ud her, ikke også? Altså, det er meget blødt og behageligt, egentlig. Altså, det fungerer. Am I right? Den kører vi den fandme ind med.
kører vi den lige ind med noget speech bubble her. Jeg er meget heldig, at folk, der ser mine goddag-videoer, altså de ved godt, hvad det handler om. De ved godt, det kommer til at være en Asian guy, der bare er helt fatsvag og siger nogle groteske ting, jeg selvfølgelig ikke kan stå inden for. De klikker på videoen, har jeg lidt på fornemmelsen, uanset hvad det er, der er på thumbnail. Så længe goddag, som jeg faktisk har tyvstjålet fra South Park, han er i thumbnailen, jamen så klikker de. Så der er sådan rimelig heldig, fordi jeg er ikke den bedste til at lave thumbnails. Men ved du hvad, nærmest hele Fie Laversen diss track videoen blev lavet i Paint, og det gik jo egentlig meget godt, ikke? And we Gucci! Så har jeg lavet thumbnail til videoen, der kommer om mandag også, hvor at... hvad fanden er det egentlig, det handler om mandag? Så er den super godt. Hvad fanden er nu? Hvad fanden skal denne nu betyde? Mens jeg sov, de har givet mig kønsskifteoperation! Nu er fem med din heller, råbe Svans! Okay, ja, det er rigtigt. Jeg får en kønsskifteoperation mandag. Det bliver også meget godt. Den klart mest efterspurgte ting på min sidste video, det var den her prototype musemod, som jeg sagde, jeg havde, men jeg var ikke helt tilfreds med designet, ikke også? Der blæser godt nok lidt i dag. De spurgte, om ikke jeg kunne give den væk. Altså, så ville det være sådan en one of a kind ting, jeg gav mine fans, så hvorfor ikke så det, jeg fandme tænkte mig at gøre i dag? Så op ind på min Instagram, og så kan du altså vinde den her. Husk selvfølgelig at like videoen, og så kører det bare. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg smed den ud. Jeg tænkte, det ville give en fed effekt, men lige nu, der føler jeg mig egentlig bare sådan lidt dum. Der er rigtig mange, som har spurgt mig, hvordan jeg får de idéer til de kreative ting, som jeg gør. Og det er faktisk på to tidspunkter, som ligger tæt op ad hinanden. Og det ene, det er sådan set fair nok, fordi det er på løbeturen. Men det andet tidspunkt er lidt mere suspekt, og det er ikke fordi, jeg forsøger at forføre jer på en eller anden homoerotisk måde overhovedet, ikke? Men det er badet lige bagefter. I know, I know. Men jeg tror, det når man har aktiveret de der lykkecentre i hjernen, så arbejder den bare på højtryk, og så får man de bedste idéer. Det er i hvert fald sådan, jeg gør det. Men lige for tiden, der får jeg ikke så meget motion. Der spiller jeg mest bare b-ball. Den er den skulle have været i. Sådan lidt, en lille smule grønlig, den her banan. Men jeg har hørt, man er, hvad man spiser. Og jeg har altid været lidt af en hård banan. Jeg kan huske dengang, jeg faktisk var ung rapper, up and coming i gamet. Der tog jeg landet rundt, optrådt gratis. Fordi det gjorde man bare for at forsøge at få et navn. Kan I godt koncentrere om den her historie, mens jeg spiser banan? Det håber jeg fandme. Men jeg tog rundt i hele landet, og jeg fik måske højst 500 kroner nogle gange, når jeg optrådte. Også selvom det var i København. Og de 500 kroner, de var så mere eller mindre brugt på vej hjem i tog, på transport. Så selv dengang, hvor jeg så endelig sparede bare lidt penge op, så brugte jeg dem ofte på et par sneaks. Jeg ville så gerne have nogle sneaks, fordi det var sådan et udtryk. Altså hvis man havde fresh, nye sneaks, så var man bare the shit. Nu er jeg så blevet ældre og har fået flere penge. Men nu er jeg simpelthen så fucking doven. Jeg gider ikke ned i nogen tøjforretning og heller bare sidde hjemme og arbejde og lave videoer eller være sammen med familien. Jeg kommer aldrig afsted. Det skal vi lave om på i dag. Hvordan har I det med effekter med en banan? Så vi skal ned i dag, og så skal vi købe nogle sneaks. Jeg skal først lige til Gainesville. Vi lige få nogle gains af den her banan. Ej, der er faktisk ikke så mange gains i en banan. Det. På glykemisk indeks ligger den ret højt. Det kan jeg lige slå op. Apropos Gainesville faktisk. Det er der faktisk et sted, der hedder i Georgia. Jeg ved det her, fordi en af mine favorit wrestler, han er derfra. Ved I, hvordan min kæreste, hun forresten faldt for mig? Sådan der. Look at this. Jeg kom i Reebok, ikke også? Jeg kommer helt sikkert ikke til at gå i Reebok, det kan jeg garantere. Først på sko, det er en fil af politikken her. Damn boy, jeg går lige kanterne. Den er godt lidt lille og lidt tøset, men jeg kan bære det, fordi jeg har det der fucking over. Wow. Sko nummer 2 er faktisk næsten den samme sko, bare i nogle andre farver her. Den er altså også rimelig dope. Det er det samme design med nogle kanter og noget shit, lidt andet farvespil og sådan noget, men... pretty cool. Prøv lige til den her. Jesus Christ, jeg føler mig som en modeblokker lige nu, men den er sæt. Altså det er som at have luft på. Den er virkelig lækker at træde i. Den Adidas sko. Kan anbefale. Sko nummer 4 er den her. Det er en high-tech sko. Den har sådan en Vibram sole, og det skulle være noget af det største, dengang den blev udviklet, fordi den skulle være sådan helt specielt lækker at træde i. Skoen er lidt stor, lidt chunky, men jeg kan ikke godt lide, når jeg mangler et par gode sneaks, så dem fikser vi sgu også lige. Og sidst men ikke mindst, så tager vi sgu lige en fila mere, fordi at de bare, dem her dem kunne jeg godt bare lide. Jeg fandt dem lige sådan faktisk på vej ud, men jeg synes egentlig også, de er meget dope. Endnu en filasko. Jeg ender faktisk med at tage 3 filasko mere med det. Jeg ved ikke, de er også meget fede. Så tror jeg fandme vidt ånden her. Helt seriøst. Altså helt seriøst. Jeg ligner jo en eller anden Kim Kardashian, der kommer gående med, jeg ved ikke hvor mange balkjubler. Hvad fanden er det? Jeg har jo kræftet med hele regnskoven bare i et skotøjsæsker. Og der er mange, der spørger mig, Johnny, hvordan har du råd til alle de her sneaks? Er det ikke virkelig dyrt og sådan noget? Hvordan tjener du penge nok til det? Og der,
der bliver nok nødt til at krybe til korset og være ærlig her og komme med en indrømmelse, at jeg er gået Queen Fee-vejen, og jeg har faktisk oprettet en OnlyFans. Og her kommer det første sneak peek på noget af det materiale, jeg laver derpå, okay? Så like, hvis I godt kunne tænke jer at se det her OnlyFans-content. Nu springer jeg ud. Er I klar til det? Nu gør jeg det!